Hej alle sammen, mig og Oscar, vi skal lige prøve noget. Nu. Hej, jeg prøver lige at putte ned i. Hej alle sammen, vi vil lige hælde det her ud over Oscars hånd. Det er silikone bare for resten. Nu. Nu. Det er fint. Hvad er det? Fuck, det ser klamt ud, og det skal jeg have ud over mine hænder. Det kan du ikke blive bekendt, Lasse. Så får du slået den her i. Hvad? Nej. Hej, vi skal lige vise jer, hvad der sker, når man putter sådan noget her i. Jeg er Hulk! Den glider! Prøv lige at tage den nu. Jeg er Hulk! Det bliver ulækkert, Oscar. Hvorfor kom du på den idé? Det ved jeg ikke. Jeg har lyst. Det skal blandes sammen med kold. Jeg går all in. Så var det løs. Hvordan smager det? Jeg er lidt ked af, at vi fik sådan en dårlig dessert, så nu får vi en god en. Nej, det mener du ikke. Jo, en rigtig god en. Vi skal have is! Yeah! Vi er klar. Det har vi sgu.